Hej, jeg hedder Henrik Delorang og er professionel bassist og underviser på bassundervisning.dk. Jeg har fået fingre i sådan en rigtig fint bassstack her, som hedder Mark Bass. Og det er et anlæg, som jeg synes er meget allround og kan fungere til rigtig mange jobsituationer. Men nu måtte komme ud for os som bassist. Fra små til store gigs. Anlægget her, eller stacket her, består af tre dele. Det består af en bass-top, Little Mark 3, som har en masse forskellige indstillingsmuligheder, som jeg viser lidt senere, hvor jeg kommer tættere på forstærkeren og viser, hvad den kan, og hvilke lyde den kan give fra sig. Så har vi et kabinet på 2x10 tommer, og vi har et kabinet på 1x15 tommer. Man kan sige, at det er sådan lidt en klassisk opsætning, 15 tommer og 10 tommer sammen. Men de kan dog også bruges ganske udmærket hver for sig. Toppen den vejer kun 2,5 kg og kan give op til 500 watt i ned til 4 ohm. De to 10 tommers kabinettet her, det vejer ikke ret meget. Det vejer 12,6 kg og 15 tommers kabinettet, det vejer 16,3 kg, tror jeg det er. Så det er letvægtskabinetter, og i særdeleshed forstærkeren er en letvægtstop, som man jo næsten kan have med sig i en taske frem og tilbage fra øvning eller jobs. Og man kan også gøre det, at man spiller på kun et kabinet ad gangen, en 15 tommer alene eller to 10'ere. Det fungerer også rigtig fint. Gør man det, og man har valgt et 8 ohms kabinet, så giver forstærkeren 300 watt. Og det er jo rigeligt til langt de fleste gigs, man nu kommer ud for i mindre størrelse. Og som sagt, så fungerer det rigtig fint sammen og har en synes jeg, all-round lyd til de fleste situationer. Jeg vil prøve at spille lidt nogle forskellige fingerstilarter, for at du kan høre, hvordan setupet lyder, hvor jeg har stillet alt fuldstændig neutralt. Prøv at spille et fingerstyle. Så kan vi prøve at spille noget new style, lidt mere, sumpet og blød lyd. Og hvis vi prøver med lidt slap, lad os prøve at komme lidt tættere på forstærkeren og se, hvilke lydmuligheder den kan byde på. Nu er vi så kommet ind og har fået et close-up af Little Mark 3 her. Og hvis vi prøver at tage knapperne en efter en. Vi skal måske lige starte med input. Jeg bruger det normale jack input her. Men forstærkeren giver også mulighed for, hvis man nu har et XLR med tre pinde, så kan det også bruges som input. Fordelen ved XLR, det er, at det har en god stilforbindelse. Så det giver endnu mindre støj. Den første regulerbare knap er gainen her.
Jeg spiller på en Marcus Miller med 7 Sire Bass, og den har et ret højt output, så den skal max op og stå på klokken 12 her. Hvis man har en passiv bass, så er den knap så kraftig output, så kan det være, at den skal lidt højere op. Har man endnu kraftigere bass, som måske har en ekstra forforstærker imellem, jamen så skal man måske op omkring klokken 10-11 stykker. Det, der man skal bruge som indikator, det er den lysdiode, der er her, hvor der står klip. Når den begynder at lyse, så skal man ikke skrue højere op. Så det må meget gerne sådan lyse et par gange. Men ikke lys hele tiden, fordi så får man et forvrængt signal. Så kommer vi til den knap nummer 2 her. Den første sorte knap, low. Og low er simpelthen bass kontrol. Hvis vi prøver at skrue lidt op for den, så får man meget blød og dyb rund lyd. Den tager godt ved der, og skruer vi på den anden vej til omkring klokken 9. Der får vi noget mere flad lyd uden bas på, så der er klart stor forskel på, om vi tager over og fjerner eller sætter mere bas på. Prøver at sætte den tilbage til neutral igen, så har vi mid-low-knappen. Mid-low, det er den lave mellemtone, eller man kan også sige den højeste bass-frekvens, man kan finde. Det er ikke rigtig bass, det er nærmere lav mellemtone. Og hvis vi prøver at skrue på den og se, hvad den gør, så får vi en lidt mere nærmest sådan flad-agtig lyd. Giver vi den ekstra meget op omkring klokken 3, og med lidt meget hård lyd, fordi vi har meget af den lave mellemtone, så får vi sådan en nasal, nærmest hård nasal lyd. Så prøver vi at skrue den tilbage til normal igen. Så prøver vi at tage mid-high, som forstår for den høje mellemtone, i modsætning til den lave mellemtone her. Så her kommer vi op i den høje mellemtone, sådan lige før diskantområdet. Prøv at fjerne den. Også sådan lidt typisk en lidt fladere lyd, men ikke ret meget diskant. Giver vi den sådan ekstra af den op omkring klokken 3. Får man sådan igen en lidt nasal karakter, igen lidt mellemtone med fremtrædende mellemtone, men lidt mere i den høje mellemtone i modsætning til den knap, vi skruede på før. Så lad os prøve at gå tilbage til normal position igen. Så har vi diskantknappen. Den hedder high på forstærkeren. Prøver vi at fjerne diskanten. Og det får vi sådan lidt mindre, når vi har fjernet noget af den høje diskant. Altså det lyse område, vi fjerner noget af her, så får vi så lidt mere en lukket lyd, en lukket mørk lyd. Så prøv at give den omkring klokken 3, altså tilfølger diskant. Så får vi en langt mere åben lyd og klar
Man får lidt mere lyd af bånd. Hvis lyden af metalbåndene skratter mere igennem. Så det vil sige, når man laver slide, så træder lyden af de her metalbånd mere tydeligt igennem, når man har ekstra scan på. Prøver vi at sætte den tilbage til neutral igen. Så har vi to knapper, som er, hvad hedder det, meget specielt for Little Mark 3-toppen, i det hele taget for Mark Bass-topperne. Mark Bass, de laver forskellige slags bass-toppe, og det er lidt to knapper, som giver en lyd, som Mark Bass har specielt udviklet, som jeg ikke kender fra andre forstærkere. Og den første knap, den hedder VLE, og den anden, den hedder V. Jo, VLE, og så har vi en knap, der hedder VPF. Hvis vi først tager VPF-knappen herover, skruer lidt på den. Den kan gå fra at være slået fra til at være max på. Den knap, den gør, det er nærmest en form for loudness-knap, hvor man får sådan hævet bunden, hævet den dybe frekvens, og samtidig også hævet den lyse frekvens. Det, så får man en form for mellemtone, der forsvinder ret meget i løbet af lydbilledet, og lige nuagtigt, frekvensen det er omkring 380 Hz, som ligesom hvor lyden bliver fastholdt, og så til venstre for de 380, altså i bunden, det bliver hævet, og til højre for i frekvensområdet, det bliver så også hævet. Så en form for boost af de lave og høje frekvenser. Så prøver at skrue den lidt væk igen, og så går hen og kigger på VLE, som står for Vintage Loudspeaker Emulator. Så betyder det sådan i bund og grund, at det giver sådan en old school lyd. Betyder det så? Jamen det betyder simpelthen en lyd, hvor man har, hvad skal man sige, gjort lyden meget mere flad. Man har simpelthen fjernet de høje og de dybe frekvenser. Så det nærmest lyder som om, at man spiller over en udbrændt eller meget udslidt gammel, for eksempel Fender-højtaler eller Ampeg-højtaler, som har fået nogle tæsk igennem tiden. Så det er det, jeg vil kalde den for. Jeg vil nærmest kalde den for old school sound. Så altså, hvis vi har vores neutrale indstilling her, hvor de begge to er slået helt fra, så VLE, det er altså old school lyd. Old school, forstået på den måde, at man gør lyden mere flad, og sænker bas- og diskantfrekvenserne, og hvor VPF-knappen, den gør lidt det modsatte, den nærmest hæver de lave og de høje frekvenser. Og hvis man leger lidt frem og tilbage med det, kan man godt finde nogle interessante indstillinger.
Hvis vi for eksempel stiller VLE på oldschool-knappen på omkring 1-2 stykker, og loudness-knappen på godt og vel 10 stykker, de peger ind mod hinanden. Også meget fint til slap faktisk, hvis man ikke vil have for meget top og bund i sin slapbass. Eller man kan lave den modsatte effekt, kunne man næsten sige, så man har klokken 10-11 stykker oldschool-lyden og klokken 1-2 stykker loudness-knappen den vej der. Så der er rigtig mange muligheder med det her Mark Bass anlæg. Som jeg nævnte indledningsvis, så er det meget allround. Hvis man sidder og leger og skruer på knapperne, så kan man finde næsten lige nøjagtigt den lyd, man gerne vil have. Og næsten uanset hvilken type bass, passiv eller aktiv bass, jazz bass, precision, hvad man nu måtte sætte ind i forstærkeren, jamen, så kan man næsten altid finde den lyd, som man nu går efter og gerne vil have frem, ved at dreje lidt frem og tilbage på knapperne.